Hej igen, og god tirsdag eftermiddag herfra. Jeg har gjort klar til at få nogle af de tegneserier ned i glaskasser, som har stået her på regionen, så det er måske en, der er også nogle jumbobøger her. Så det er jo nok en god idé at få de løse blade ned i de sidste, der er 8 tilbage. Så der, jeg kan støvsuge i dag. Og her til papkasse. Det er jo en kasse med, der er faktisk lidt organiseret her. Og resten af flyttekasser er sat herop derude her, så jeg vil jo nok rykke resten af plastikkasser ind her, så der er helt tomt her. Og det her rullebord skal i kælder. Så. Men jeg er ved at brygge en kande te. Så. Og her, jamen som sagt, jeg er ikke ved at flytte. Jeg har bare pakket mit hjem ned. Jeg har ingen penge til flytning. Den koster 20.000. Så. Men nu er jeg pakket ned. Der er faktisk god sat whisky tilbage. Men der er ikke mere, end bare ligger en iskold bajer der. Så det er sgu fristende at tage den nu. Jeg tror lige, vi skal lave lidt mere. Jeg har 0 kroner, men jeg har smøger. Så, og der er optaget lidt i aften. Og en kande te er klar. Og nu er den varet 2 minutter, så jeg stopper her. Jeg har mangler plads på min harddisk. God tirsdag.